Ja, jeg vil fortælle om indre barnarbejde og den kobling, jeg er begyndt at se til vores sjæls healing. Og der er super meget at fortælle, men det korte og lange er, at jeg har opdaget, at vi faktisk kan begynde at heale vores sjæls traumer, vores grundtemaer eller grundtraumer, som vi kalder dem. Som jo er noget, der stammer fra mange inkarnationer. Ofte går det helt tilbage til starten hernede på jorden. Jeg har altid lidt set det omvendt, at det var fra sjælen, altså derfor begyndte jeg også at arbejde i Akasha-arkivet. Der kunne man jo kontakte sjælens niveau og ligesom clear tingene på sjælsniveau. Så har jeg jo bevæget mig mere og mere ned i noget med også at tage det indre barn ind i Akasha-arkivet og clear de her arketyper og sådan noget. Det arbejder jeg jo også med. Det er jo det, jeg ligesom brugte i min uddannelse. Og så er jeg sådan på snedig vis blevet mere og mere guidet ind i, at det faktisk kan være det indre barn, der er portalen til sjælens healing. Fordi der er bare en kobling mellem det oprindelige i os på en eller anden måde, det oprindelige magiske indre barn, indre væsen, hvad vi nu kalder os. Grunden til at jeg bruger meget indre barn, det er fordi det giver så meget mening for mig, men også fordi jeg så begyndte at se billeder af mig selv som barn. Og jeg blev sgu overrasket. Selvfølgelig har jeg også set de her billeder før, men jeg blev overrasket over at se en pige, som faktisk er fuld af power. Temperament, liv, glæde, spilopper. Selvfølgelig var jeg ikke havde jeg det ikke perfekt som barn, men jeg er kommet ind i en dårlig vane med at se mig selv som kun værende et såret barn nærmest. Ikke? Og jeg har ligesom fået skåret mig af til, at jeg også rummer noget af alt det her nysgerrighed, kreativitet, passion, magi, troen på magi og lysten til at leve, for at være helt skalt til benet. Ikke? Er det jo livslyst, jeg på en eller anden måde altid slås med. Manglende livslyst. Og nu forstår jeg, at det simpelthen er fordi, jeg har skåret mig væk fra de kvaliteter i mig. Og det har jeg gjort, og det gør vi, rigtig mange af os, fordi vi ikke er blevet mødt ordentligt i de kvaliteter, eller de kvaliteter er blevet peget ud, eller er blevet gjort forkerte. Så, for lige at vende tilbage til sjælen. Sjælen kommer også med en mission. Vi er her, nu skal vi lære noget, og det vi skal lære noget på sjælsniveau. Det jeg så ser nu, det er, at sjælen har ikke så mange af de her, nødvendigvis de her kvaliteter, for de her kvaliteter hører meget til, hvad kan man sige, de nederste chakra, hvis vi skal være sådan helt konkrete, ikke? Det er især andet chakra, synes jeg meget, at det her indre barn lever lige nu i mig. Altså det er jo den her livskraft, der på en eller anden måde lever i har-chakraet, ikke? Sådan den der rene, kreative kraft, der bare driver værket på en eller anden måde. Dynamoen på en eller anden måde i os, ikke? Og uden kontakten mellem sjælen og den her dynamo, så kommer vi ikke rigtig nogen vejen. Det er det, jeg begynder at opdage. Vi kan have nok så mange gode idéer, og nok så mange højtflyvende planer på sjælsplaner, og have nok så meget kontakt med vores sjæl, og hvad vi er her for, og så videre, og så videre, og så videre. Men hvis vi ikke kan koble det ned i vores dynamo, ned i vores menneske, det er ligesom en ledning og en stikkontakt, så kan vi ligesom ikke få det her samarbejde ordentligt op at køre. Og så falder vi meget nemt tilbage i noget manglende, gå på mod manglende livslyst og så videre.
Det er én ting. Sjælen kommer også med en masse traumer. Og sjælen har jo levet rigtig mange liv. Vores sjæl har bare en masse erfaringer med sig. Og vi kan clear mange ting. Det er jo det, jeg også har gjort i de sidste 10 år. Clearet i Akasha-arkivet. Traumer. Sjælstraumer. Men vi har ikke haft mulighed for at arbejde med indre børn i andre inkarnationer. Ikke sådan bevidstheden om indre barn. Bevidstheden om, hvordan traumer sætter sig. Bevidstheden om nærmest bare almindelig psykologi har jo ikke været noget, der har været udviklet. Altså vi skal ikke særlig langt tilbage i tiden, altså 70'erne og 80'erne, så var det jo ikke noget, man vidste noget om. Traume er jo trendy nu. Nervesystem og så videre, så videre. Indre barn healing. Altså det er bare noget, man ligesom tænker, nå ja, det er dit indre barn, ikke? Så koblingen mellem det liv, vi lever her lige nu, hvor vi kan gå ind og lave indre barnarbejde, er bare så powerful, for vi kan gå ind og kontakte noget, som jeg måske før i tiden troede skulle komme fra sjælen. Altså sjælen skulle give mig, når jeg clearede nok på sjælens plan, så ville jeg på en eller anden måde få den her indsprøjtning, livskraft og livslyst. Det skete så ligesom ikke. Så er jeg gået i gang med at clear indre barn. Det skete ligesom heller ikke rigtigt. Og først nu forstår jeg det, simpelthen fordi jeg er nødt til også at kontakte min dynamo. Jeg er nødt til at kontakte det indre barn, som har alle de kvaliteter, som jeg savner. Jeg skal ikke finde noget ude i verden, som giver mig lyst til at leve. Jeg skal have fat i min egen livslyst og min egen livskraft. Og det er ligesom dynamoen, der skal køre værket. Det er den, der skal sørge for, at jeg ligesom har lyst til at stå op om morgenen. Men jeg har fået lavet en historie om, at jeg er ikke en, som har livskraft og livslyst og saft og kraft og passion og gå på mod og mod. Og det er løgn, det kan jeg se på billederne. Og det går op for mig. Det er en løgn, som mit ego har på en eller anden måde lavet, mit forsvar har lavet for at holde mig lille, for at holde mig i komfortzonen, den onde cirkel, som jo er dejligt tryg. Så jeg ser det meget nu som sådan en treenighed, at vi er faderen, sønnen og helligånden er ligesom i os. Vi har faderen, som jo er vores menneske. Jeg er voksen nu. Ikke? Voksne Anna. Med alt, hvad det indebærer. Men også jeg er bevidst, jeg er dagsbevidst. Jeg kan tage nogle beslutninger, jeg kan handle. Det er faderen. Sønnen, det er selvfølgelig det indre barn, ikke? Og så har vi Helligånden, som så er vores sjæl. Det er sådan, jeg begynder at se det. Det er sådan, det er den treenighed, vi har arbejdet med inde i os selv. Og det er ikke for at begynde at genere det kristne verdensbillede. Og det er ikke fordi, jeg skal sammenligne os med Gud på den måde. Men det er mere for at forstå, at de her tre, det er dem, vi har at rute med på en eller anden måde. Og hvis de ikke samarbejder, hvis de ikke har kontakt til hinanden, så sker der ikke noget. Så det er meget det, jeg har fokus på i det arbejde, jeg laver lige nu. Det er jo det her med at få forbindelsen. Og faktisk forstå, at vi kan hele vores sjæls traumer via det indre barn, ved at få fat i den arketype, ved at få fat i den magiske kraft, vi har der. Så vi kan få en kontakt. Og sjælens mission kan ligesom komme ned på jorden, ved at vi får kontakt til vores egen dynamo, vores egen drivkraft, livskraft. Men det kræver, at vi begynder at se på os selv på en ny måde, og det er det, der er lidt tricky her. Det er, vi kan sagtens gå ind og lave indre barnarbejde og sidde, hvor det var synd, og du skal give dig selv kærlighed, når du er ked af det, når du er bange og sådan noget. Det er jo det, der healer det op,
Og det er også det, der gør, at det smelter det her forsvar, så vi på et tidspunkt kan smelte den is, der ligger omkring alt det power, vi sidder på. Men hvis vi har en kæmpe angst fra gamle dage, om at hvis vi viser os, og hvis vi udtrykker os, så er det super svært at bare lige, om du skal bare lige være dig selv. Du skal bare lige få fat i din egen glæde. Hvad snakker du om, ikke? Der er lukket her. Der er frosset. Så det er jo sådan, vi kommer i gang med det her arbejde. Det er at få løsnet op og få tøet det forsvar, vi har omkring alle de her. Og så skal vi også turde begynde at sige, okay, jeg er måske ikke kun en, der har det dårligt. Fordi der er jo nogle konsekvenser, hvis vi ikke kan blive i vores comfort zone som nogen, som har det dårligt altid. Der er jo nogle konsekvenser, som vores forsvar prøver at beskytte os imod, eller tror, at vi får, derfor er nogle konsekvenser. Men det gode er jo, når vi får den indre dynamo vækket, når vi får livskraften vækket indenfra, så er det jo den, der driver værket, så er det den, der kører, så har vi ikke problemet med at være i komfortzone eller ej. Så bliver det ikke farligt at gå ud i verden, fordi så kan vi ikke lade være. Så det er også noget med, at vi skal ikke, det har hele tiden været det, der er svært for mig at knække. Jeg skal handle, jeg skal gå ud i verden og vise mig. Men hvis det kommer fra den gamle identitet, angsten for ikke at blive modtaget, ikke at få støtten, ikke at få opbakningen, så er det jo for voldsomt, ikke? Jeg skal jo komme fra min egen. Jeg er sgu ligeglad med, hvad andre tænker. Nu går jeg bare ud, og så viser jeg fuldstændig min kraft, ikke? Så ja, det er derfor, jeg synes, det er så spændende at arbejde med det indre barn. Fordi det kobler den her sjæls ting med, og vi får ligesom fat i det hele på en eller anden måde. Men det nye er ligesom også at begynde at grave ind i ressourcerne, der ligger i os. Turde begynde at se os selv som en ressourcestærk kilde, en dynamo, en livskraft, en livslyst. Ja. Så det er derfor, jeg synes, det er spændende at arbejde med det indre barn, for jeg synes bare, det er sådan porten ind til det hele på en eller anden måde. Og det er jo også selvfølgelig derfor, jeg rigtig gerne vil arbejde med andre. Jeg synes også, det bliver mega spændende at se andres vej. Vi har jo hver vores vej ind i alt det her og igennem. Så jeg er meget fortrøstningsfuld, og jeg har sådan et nyt håb på en eller anden måde om, at nu har jeg fået fat i det, som jeg har savnet. Altid. Og det er jo ret spændende, så det skal udforskes. Og hvis du synes, at det lyder spændende, og du har lyst til at komme med, skulle jeg til at sige, på turen, så har jeg jo lige til og med i dag et tilbud, hvor du sparer rigtig meget, fordi jeg har fødselsdag. Så du sparer 40%. Så ja, det er sidste frist i dag. Og der er forskellige tilbud, du kan se på min hjemmeside. Men tak fordi du lyttede med, og jeg håber, at det var interessant at høre eller inspirerende. Og det kan være, at vi ses. Hej.